Til vores produkt har vi et forsøg med gærceller. Vi starter med at tage 10 gram gær, lidt vand og blander det sammen til en gærblanding. Her kan vi se vores gærblanding gennem et mikroskop. Disse gærceller kan vi sammenligne med kroppens egne celler. Og det kan man, fordi at gærcellerne deler sig i 2 identiske celler, og det er det samme, som sker i vores krop. Denne proces kalder man mitose. Mitosen er kort fortalt der, hvor modercellen kopierer sit DNA og deler sig i 2 identiske celler. Og dermed kan vi få et bedre indblik i, hvordan mitosen fungerer i vores krop. I vores andet forsøg tog vi den samme gærblanding, bare med mere vand, og så tilsatte vi 10 gram sukker for at tilføre mere energi til vores gærblanding. Gæret begyndte at spise sukker, og langsomt kom der skum langs kanten. Efter en halv times tid var overfladen i bæreglasset dækket med et tyndt lag skum. Gennem mikroskopet kunne vi se gærcellerne. Da opløsningen var meget vandet, kunne vi ikke fokusere på de samme celler hele tiden, så vi kunne ikke se celledelingen, fordi de bare flød rundt i vandet. Grunden til, at vi tilsatte sukker til blandingen, var for at give cellerne mere energi, så de delte sig hurtigere.